For over 40 år siden ramte en digital revolution Danmark. En hel generation voksede op med CD-brændere, kopierede spil og piratkopieret musik, og en kultur, hvor piratkopiering for mange føltes helt normalt. Piraten er en delvis historisk inspireret podcast om den største CD-piratsag i dansk historie. Ikke kun om sagen, men også om manden bag, og det der gik forud for den største sag om piratkopiering i historien. Den følger en ung mand, der overlever et mordforsøg og mødes af myndighedernes svigt, da han søger hjælp. En fortælling om ADHD, angst, PTSD og de valg, der langsomt former sindet bag piraten. Den trækker tråde fra 90'ernes undergrund til i år og stiller det ubehagelige spørgsmål: hvordan blev piratkopiering noget, en hel generation betragtet som normalt? Dette er Piraten. Dette er episode 3, Mordforsøget. Rigtig god fornøjelse. Der findes øjeblikke i et menneskes liv, hvor alting ændrer sig på få sekunder. Ikke over måneder, ikke over år, men på sekunder. For mig skete det en tidlig julimorgen. Jeg var ung, jeg boede hjemme hos mine forældre. Jeg havde fået et fedt lille værelse i kælderen, hvor jeg mere eller mindre kunne komme og gå, som jeg ville. Jeg havde min egen indgang, jeg havde en kæreste, jeg havde min hund, og jeg stod til at skulle begynde i lære i byens fotobutik. Jeg havde netop været på Mallorca med min familie. Livet var ikke perfekt, men det var mit liv, og jeg var på vej videre. Den morgen skulle jeg begynde på min læreplads, men jeg kom aldrig afsted. For lidt over 5 om morgenen vågnede jeg ved lyden af skridt i gruset. Jeg lå stadig i sengen. Jeg var søvnig, og jeg tænkte egentlig ikke videre over det. Så stoppede skridtene, og få sekunder senere eksploderede mit vindue. Et kæmpe brag. Glas fløj ind i værelset. Jeg nåede næsten ikke at forstå, hvad der skete. Så jeg en pistol komme igennem det knuste vindue. Jeg væltede ud af sengen. Min hund, som lå ved mine fødder, fulgte med. Og så kom det første skud. Jeg kastede mig ned mod den anden ende af værelset. Jeg prøvede at forstå, hvad der foregik. Og så kom endnu et skud. Og en stemme. En mand råbte: I must kill you! I dag kan jeg stadig tænke tilbage på det øjeblik og undre mig over, hvor hurtigt hjernen arbejder, når man tror, man skal dø. Mine tanker begyndte straks at lede efter en forklaring. Kort tid før jeg skulle på ferie, havde jeg været på besøg i den fotobutik, hvor jeg skulle begynde i lære. Den dag var der kommet en kunde ind. Han var blevet taget i at stjæle et kamera. Vi havde smidt ham ud af butikken sammen. Jeg husker hans accent. Og da jeg nu lå der, mens en pistol blev stukket gennem mit knuste vindue, tænkte jeg pludselig på ham. Var det ham? Var det den mand? Var han kommet tilbage? Jeg vidste det ikke, men i det øjeblik gav det mening for mig. Hvis det var ham, havde jeg måske selv været med til at smide ham ud af butikken. Og nu stod han måske uden for mit vindue med en pistol. Jeg havde ikke tid til at finde ud af, om min tanke var rigtig. For uanset hvem det var, så var en pistol rettet mod mig. Og en pistol er ligeglad med, om man har ret i sin forklaring. Så jeg løb. Jeg løb ud af værelset, hvor jeg havde sovet. Gennem den første dør kom jeg ind i fyrrummet, og fra fyrrummet var der en dør, som førte direkte ud af huset og op i baghaven. Jeg flåede døren op, og så løb jeg. Jeg løb med en fart, jeg aldrig siden har kunnet præstere. Jeg løb ud i mine forældres have. Og mens jeg løb, forestillede jeg mig, at manden var lige bag mig. Jeg tænkte på kuglerne, og jeg prøvede instinktivt at løbe i zigzag, som om det kunne gøre en forskel. Jeg kunne høre flere smæld bag mig. Jeg vidste ikke, om det var skud.
Jeg vidste bare, at jeg skulle væk. Jeg løb tværs gennem en busk. En busk, der var så genstridig, at mine lår blev revet op. Jeg blev skåret og revet flere steder. Men på det tidspunkt betød det ingenting. Jeg skulle bare væk. Jeg nåede over i naboens have og gemte mig bag hønsehuset. Og der skete der noget mærkeligt. For pludselig blev der helt stille. Jeg lagde mærke til, at klokken var omkring 5 om morgenen. Det var så tidligt, at duggen stadig lå på alle buskene og træerne. Luften var kølig, og der var ikke en lyd nogen steder. Det var næsten uvirkeligt. Få øjeblikke tidligere havde jeg hørt skud. Jeg havde set en pistol gennem et vindue. Jeg havde løbet for mit liv, og nu stod jeg bag et hønsehus i en stille have en tidlig sommermorgen. Jeg kunne mærke min egen puls. Jeg prøvede at få vejret, men så tænkte jeg, hvad nu? Jeg løb febrilsk over mod naboens hus. Jeg ringede på døren, men jeg turde ikke råbe. Jeg kunne ikke få mig selv til at stå og råbe efter hjælp. Der kom ingen. Ingen åbnede døren. Så jeg gik tilbage bag hønsehuset. Jeg stod der igen og forsøgte at samle mig. Men nu begyndte en anden tanke at presse sig på. Mine forældre. De var stadig inde i huset, og jeg vidste ikke, hvad der var sket med dem. Jeg havde kun tænkt på at redde mig selv. Nu begyndte jeg at blive alvorligt bekymret for dem. Jeg kunne ikke blive bag det hønsehus. Jeg måtte tilbage. Jeg måtte finde ud af, om mine forældre var okay. Så jeg begyndte at bevæge mig tilbage mod huset. Jeg var hunderæd, men jeg måtte vide, om mine forældre var okay. Jeg vidste stadig ikke, om manden med pistolen var der. Jeg vidste ikke, om han ventede på mig. Men jeg kunne ikke blive væk. Jeg måtte tilbage. Jeg husker, at jeg knyttede mine næver så hårdt, at huden sprængte på mine knoer. Jeg var klar til at tage kampen op, uanset hvem der stod der, uanset hvad der ventede mig. Og lige der skete der noget inde i mig. Noget jeg ikke forstod dengang. Jeg havde altid haft en naturlig frygt for at slås. En modvilje mod fysisk konfrontation. Men den forsvandt som dug for solen. For i det øjeblik havde jeg været så tæt på at dø, at selve døden ikke længere virkede som det værste, der kunne ske. Hvis det her var livet, hvis det var sådan livet fremover skulle føles, så frygtede jeg ikke længere døden på samme måde. Jeg var stadig bange, helt ekstremt bange, men frygten havde ændret karakter. Før havde den fået mig til at flygte, nu gjorde den mig klar til at kæmpe. Og med knyttede næver begyndte jeg at gå tilbage mod mine forældres hus. Jeg kom ned langs naboens hus. Jeg kom ud på vejen. Og så stod jeg uden for mine forældres hus. Hoveddøren stod åben. Der var stille. Helt stille. Jeg stod kun iført mine underbukser. Men det tænkte jeg ikke på. Jeg kunne mærke mit hjerte hamre. Jeg kunne smage blod i munden. Jeg havde bidt mig i tungen. Jeg kunne se blod på mine hænder. Og så gik jeg ind. Langsomt. Jeg gik gennem huset. Jeg nærmede mig stuen. Og der så jeg mine forældre. Min mor stod og talte i telefon. Min far sad ved siden af. De var rolige. De så ikke ud til at være kommet noget til. Og det var der noget inde i mig knækkede. Jeg faldt på knæ. Jeg tog mig til ansigtet. Jeg prøvede at græde. Jeg prøvede at få en eller anden reaktion ud, men det kom ikke som almindelig gråd. Det kom som et skrig, og så et brøl. Jeg var rasende. Jeg var bange. Jeg var i chok. Jeg havde lige troet, at jeg skulle dø, og mine forældre stod bare der, i live. Så forsvandt resten. Jeg husker ikke meget fra de næste øjeblikke. Det næste, jeg husker, er, at jeg sad i mine forældres sofa, og foran mig stod en politibetjent, jeg kendte fra Sorø politi. Han bøjede sig ned mod mig og sagde, Dennis, er du okay? Jeg tror, jeg nikkede. Måske smilede jeg endda. Han fortsatte. Vi har fået at vide, at I har haft indbrud. Er der taget noget? Indbrud? Jeg tænkte, indbrud? Jeg havde lige haft en pistol rettet mod mig. Hvis jeg ikke havde flyttet mig, kunne jeg have været død. Men betjenten vidste åbenbart endnu ikke, hvad der var sket. Kort efter kom en anden betjent ind i stuen. Han sagde til den betjent, der sad ved siden af mig,
Jeg tror lige, du skal komme med ud. Betjenten rejste sig og gik med ham. Kort efter kom han tilbage. Og så bad han mig gå hen til køkkenvinduet. Kom lige med her. Jeg gik hen til vinduet, og derude kunne jeg se politiet. De havde fanget en ung mand. Han stod ved en politibil. Han var dækket af mudder langt op ad benene. Han havde forsøgt at flygte over markerne. Jeg kiggede på ham, og så gik det op for mig, hvem det var. Jeg kendte ham, i hvert fald lidt. Han hed Niels Erik. Jeg var ikke engang sikker på, at jeg havde kendt hans navn rigtigt dengang. Men jeg havde set ham en uge tidligere. Jeg havde været til fest, og efter festen var vi fulgtes hjem. Han var ven med min kammerat Brian. Det var faktisk næsten det eneste, jeg vidste om ham. Jeg havde mødt ham en gang tidligere hos mig. Brian havde haft ham med ned i mit kælderværelse. Brian havde et problem med en Amiga harddisk. Han havde købt den, og den blev ved med at gå i stykker, selv efter flere reparationer. Han spurgte mig til råd som markedsføringsloven. Jeg fortalte ham, hvad jeg mente, han havde ret til. Ombytning eller pengene tilbage. Niels Erik mente ikke, at det kunne passe. Jeg sagde, at han kunne se loven, og jeg gav ham papirerne. Han tog imod dem, vendte sig om og gik. Det var stort set den samtale, jeg havde haft med ham. Og nu stod han derude, som den person, politiet havde fanget efter det, der lige var sket. Jeg kunne ikke forstå det. Hvorfor mig? Den morgen stod jeg bare der, ung, forvirret og med en følelse af, at verden var blevet vendt på hovedet. Politiet tog ham med, og så skete der noget, som jeg stadig husker. Han blev løsladt igen ganske kort tid efter, og han ringede til mine forældre. Min far blev rasende. Han fortalte ham, at hvis han kom i nærheden af os igen, ville han selv tage affære. Det var ikke en særlig gennemtænkt ting at sige, men min far havde lige oplevet, at hans søn næsten var blevet skudt ihjel. Det var hans reaktion, og det fik politiet til at reagere. Pludselig blev der passet på ham. Vi kunne høre sirenerne. Politibilen kom tilbage, og den blev fulgt hele vejen, fra Ringsted til Sorø. Det lyder måske mærkeligt i dag, men i Sorø kan man faktisk høre sirener ganske langt, når vinden står rigtigt. Ligesom man nogle gange kan høre Roskilde Festivalen, hvis orange scene spiller højt nok. Men den dag var det ikke musik, vi lyttede efter. Det var politisirener, og for første gang begyndte det langsomt at gå op for mig, hvor alvorligt det hele havde været. Jeg var blevet skudt på. I mit eget værelse. I mine forældres hus. Jeg var løbet for mit liv gennem haven. Jeg havde gemt mig bag et hønsehus. Jeg havde været tilbage i huset. Og jeg var stadig i live. Mine forældre var i live. Min hund var i live. Og manden var blevet fanget. Så på en eller anden måde burde historien jo slutte der. Det gjorde den ikke. For jeg skulle jo videre. Jeg havde en læreplads. Jeg skulle begynde i Sorø Foto. Men den første arbejdsdag kom jeg ikke. Klokken var omkring 8 om morgenen, da mine forældre ringede til ejeren. De fortalte ham, hvad der var sket. At jeg var blevet udsat for et mordforsøg. At en mand havde smadret vinduet til mit kælderværelse. At der var blevet skudt mod mig. Og at politiet havde været der. Men ejeren troede ikke på det. Han meddelte nærmest hånligt mine forældre, at han ikke troede et ord på den forklaring. For ham lød det åbenbart som en fantasifuld historie, jeg havde fundet på for at slippe for at møde på arbejde. Men han sagde, at så måtte jeg jo bare møde op mandag. Og det gjorde jeg. Sådan begyndte mit arbejdsliv efter mordforsøget. Ikke med en sygemelding. Ikke med en pause. Men med, at jeg forsøgte at fortsætte, som om livet stadig var normalt. Jeg begyndte i Sorø Foto. Jeg skulle i gang med min læretid, og efter kun et par måneder begyndte jeg faktisk at kunne faget. Men så rejste ejeren til Bali for at more sig sammen med sin bedste ven og sin kæreste. Og pludselig stod jeg der, som lærling, alene med kun et par måneders erfaring. Jeg forsøgte at passe mit arbejde. Jeg forsøgte at få hverdagen til at fungere. Men jeg kunne ikke holde fast i jobbet, da jeg ikke fik sovet om natten. Angsten var der konstant. Og der var også det, at jeg aldrig havde glemt, at ejeren havde syntes, at historien om mordforsøget var en løgn for at kunne holde et par fridage. Han fik kædens anden chef til at ringe til mig. Han udgav sig for at være journalist fra BT. De havde arrangeret en prank på mig. En joke. Måske syntes de selv, det var morsomt. Men det gjorde jeg ikke. Jeg havde lige oplevet en mand smadre mit vindue og rette en pistol mod mig.
Jeg havde løbet for mit liv. Jeg havde været overbevist om, at jeg skulle dø. Og nu blev jeg mødt med en telefonisk spøg, hvor en fotoforhandler i Holbæk udgav sig for at være journalist. Jeg troede på ham og genfortalte hele historien, inden de brød grinende sammen og tilstod. Det er en episode, jeg stadig husker. Ikke fordi den i sig selv var det værste, der nogensinde er sket for mig, men fordi timingen siger noget om de to mennesker. Et par røvhuller, som jeg i dag er glad for, jeg intet har haft med at gøre siden. Jeg havde brug for, at nogen sagde, Dennis, vi tror på dig. Hvad har du brug for? I stedet blev jeg mødt med mistro og hån. Hele lærerforholdet sluttede, da han vendte tilbage fra Bali, og få minutter efter kaldte mig ind på hans kontor, som var et baglokale, og fortalte mig, at jeg havde stjålet fra lageret. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg ville bare væk fra det røvhul, og det kom jeg. Løn ville han heller ikke udbetale, men heldigvis havde jeg en svoger, der satte ham på plads, hvorefter jeg fik min løn udbetalt. Siden den dag har jeg haft utrolig svært ved at få et arbejde, og endnu sværere ved at holde fast i det. Jeg siger ikke, at alt det, der senere skete i mit liv, skyldes den ene morgen. Det ville være for nemt. Og det ville heller ikke være fair. Der var mange ting, der formede mig, og der var også ting, jeg selv gjorde. Men den morgen, den ændrede noget. Det ved jeg. For den dag lærte jeg, hvordan det føles at være usikker. Hvordan det føltes at være tæt på at dø. Og bagefter skulle jeg lære, hvordan man lever, når man ikke længere føler sig sikker. Man kan overleve en kugle. Man kan overleve et mordforsøg. Man kan rejse sig. Man kan forsøge at fortsætte sit liv. Men nogle gange følger det, man oplevede, med en. Selv når gerningsmanden er væk. Selv når vinduet er skiftet. Selv når huset igen er stille. For mig var den morgen ikke slut. Den var kun begyndelsen. Begyndelsen på flere årtiers mareridt, der skulle vise sig at strække sig langt ind i mit liv. Så langt, at jeg nu, her over 30 år senere, stadigvæk kæmper mod angsten, mod følelsen af at dø. Jeg har stadigvæk store problemer med at være til stede sammen med andre mennesker. Jeg kan for eksempel ikke være i rum med mange mennesker samtidigt. Jeg får angstanfald, når jeg skal til fødselsdage, til juleaften, i biografen, eller selv når jeg skal besøge mine forældre i det hus, hvor alt dette skete. Jeg nævner det aldrig for mine forældre, og slet ikke nu, hvor min mor er blevet syg. Men jeg får stadigvæk nærmest hjerteanfald-lignende symptomer, når jeg sidder i deres stue og snakker med dem. Kun sjældent kan jeg slappe af, og kun sjældent kan jeg være der i timer ad gangen. Jeg havde i årevis gået og frygtet gentagelse af det mordforsøg, jeg havde været ude for. Når gerningsmanden bare kan gå fri samme dag, og jeg timer efter var i risiko for at møde ham uden for min egen hoveddør, havde jeg absolut ingen tiltro til retsvæsenet mere. Jeg vidste, at jeg var udsat, og at det bare kunne være timer eller dage, før det skete igen. I flere år gik jeg med den frygt, og med angsten for, at det kunne ske igen. Jeg mener, jeg havde intet som helst gjort, for den person angreb mig. Indtil en dag, mange år senere, hvor jeg slog op på forsiden af Ekstrabladet og så en artikel, der hed "Holdt som gidsel i togvogn". Jeg tænkte, det lød frygteligt, og læste videre inden i avisen. Der stod der, at det var en psykisk syg mand, der havde holdt over 50 gidsler i en togvogn, og at manden var en ung mand fra Sorø. Jeg spidsede ører og tænkte, nej, det kan sgu ikke passe. Det kan vel ikke være ham igen? Men det var det. Samme gerningsmand. Nu med en endnu værre forbrydelse måske. Jeg kunne ikke sidde stille. Jeg måtte have mere information. Men der var ikke mere. Jeg greb telefonen og ringede til Ekstrabladet og fortalte om min egen episode. Og straks blev jeg stillet om til Bent Falbert, der på det tidspunkt var ansvarshavende redaktør. Han bad mig om min adresse og telefonnummer. Jeg gav ham det og lagde røret på. Straks efter ringede Niels Pindborg, der var journalist dengang. I dag er han chef på Se og Hør. Han spurgte, om han kunne få lov til at kigge hjem til mig for at lave et interview med mig. Han ville tage en fotograf med. Det accepterede jeg, nok uden helt at vide, hvad det ville bringe med sig. De ankom cirka en time senere og brugte det meste af 3 timer på at lave billeder og høre min historie.
De kunne ikke forstå, at der aldrig havde været fokus på den historie. Det her var cirka 10 år efter. Måske mere, jeg kan dårligt huske det. Det er jo også snart 20 år siden det med interviewet skete. Pindborg og fotografen fortalte mig, at personen, der havde angrebet mig for år tilbage, var psykisk syg. Han var paranoid skizofren. Jeg var et stort spørgsmålstegn. Hvorfor fanden havde hverken politi eller Sorø Kommune, hvor jeg havde søgt hjælp hos, fortalt mig det? Noget de udmærket vidste alt om. Hvorfor har jeg skulle leve i så mange år med angst for gentagelser, når de havde nøglen til at fjerne angsten? Inkompetence, ondskab, ligegyldighed. Jeg fik det aldrig at vide, men pludselig kunne jeg mærke min gigantiske vrede stige op i mig. Pindborg fortalte mig, at artiklen ville ramme aviserne inde for de næste 48 timer, men intet skete. Da jeg kontaktede journalisten igen, fik jeg at vide, at de ville kontakte mig fra TV2 Doc, for de var i gang med at lave en dokumentar om den paranoid skizofrene mand, og de gerne ville have min historie til at indgå i dokumentaren, der kom til at hedde Sindssygt farlig. Dokumentaren, der i dag ligger på YouTube, hvor den kan ses i sin fulde længde, blev et kæmpe tilløbsstykke. Den vandt CIRCOM Awards, som blev uddelt året efter i London, kåret som den bedste dokumentar i europæisk tv. Flot, men også en både tankevækkende og ikke mindst skræmmende fortælling. Efter dokumentaren blev sendt, blev jeg bedt om at deltage i et debatpanel i TV2 Øst, hvor den daværende sundhedsminister Lars Løkke Rasmussen, som senere blev statsminister, deltog. Han mente, at det var fuldstændig vanvittigt, at jeg minutter efter skudepisoden kunne møde min attentatmand på gaden i Sorø igen. Han lovede at arbejde for at sikre, at psykisk syge kunne indlægges mod deres vilje, for det var problemet. Den paranoid skizofrene var ikke enig i lægernes vurdering af hans mentale helbred, så derfor kunne han igen og igen forbryde sig mod sine omgivelser. Jeg prøvede så godt at deltage i de debatter, der var omkring emnet, men hver gang der var udsigt til, at loven kunne ændres, stod enten Venstre eller Socialdemokratiet i vejen. Så jeg besluttede mig til at gøre noget aktivt ved sagen selv. Jeg meldte mig ind hos Socialdemokratiet i Sorø og stillede op til det førstkommende valg, kommunalvalget, fordi jeg havde den opfattelse, at det kunne være med til at ændre noget. Jeg skulle nok have læst videre på videregående uddannelse, for jeg havde ikke helt forstået, at det at komme i kommunalbestyrelsen i Sorø absolut intet kunne hjælpe. Havde jeg skulle gøre noget, der kunne rykke noget, skulle det have været regionsrådet eller endnu bedre Folketinget. Så da valget kom, og jeg stod og snakkede om psykiatri, var mange af mine politiske kolleger lidt undrende, og jeg fik da også med grovfilen af en af mine socialdemokratiske kolleger, der var en aldrende kandidat, der havde siddet i byrådet i flere omgange. Han fortalte mig tæt på valget, at jeg nok skulle få at se, hvordan den ged skulle barberes med hensyn til mine manglende evner til at slå igennem, og dermed ikke kunne blive valgt ind, fordi jeg ikke havde samme evner og pondus som ham. Det endte med, at jeg fik præcis samme stemmeantal som ham, og vi kom til at stå som suppleanter til kommunalbestyrelsen det år i Sorø Kommune sammen. Den ged var åbenbart lidt sværere at barbere, end den gamle pædagog havde forudset. Jeg trimmede geden, og kort efter meldte jeg mig ud af partiet, da en af mine venner, der havde søgt tilflugt i Brorsons-kirken, blev truet med udsmidning af Danmark. En rigtig fin fyr benavn Raleb Ansari, talsmand for de udviste, havde vist nok en dom for narkosalg, mens han boede på vores fælles kollegie på Amager. En virkelig sød fyr og rigtig ven, der elskede at ryge hash og solgte det for at tjene penge, da SU'en ikke rigtig kunne give penge nok til hans forbrug. Nu skulle han smides ud, og da resten af mit parti stemte i, og kun Svend Auken var imod, stod jeg i et gigantisk dilemma. Jeg spurgte Auken til råds, og han svarede kort, at jeg skulle følge mit hjerte. Jeg sagde til ham, at det var min ven, og at han også ville have været Svends ven, hvis han havde mødt ham. 3 dage senere holdt Svend Auken en fantastisk tale, hvor han sluttede med ordene: "En fremmed er en ven, du ikke har mødt endnu." Jeg vil gerne tage æren for citatet, men jeg tror faktisk, jeg engang læste det i et interview med den amerikanske digter Walt Whitman. Desværre, for jeg synes, citatet er smukt.
Ude af Socialdemokratiet ville jeg søge nye veje. Jeg var i politik. Jeg var nu fuldblodspolitiker. Jeg havde haft mit første valg, og jeg var blevet valgt. Sådan da. Jeg stod alle steder som suppleant til den socialdemokratiske gruppe i Sorø kommunalbestyrelse. Nu var mit liv i helt andre rammer, og i næste afsnit får du hele historien om mit foreløbige politiske virke. Jeg håber, du har lyst til at høre med, for der kommer fart på. Indtil da, så håber jeg, at I passer godt på jer selv og på hinanden. Hasta el domingo, compadre.